Vi har lavet en analyse af PS Krøyer Sankt Hans Plus. Linjerne i billedet er enten helt lige, bløde eller lette. For eksempel er der ilden, hvor I kan se, hvordan ilden den bølger sig afsted. Der er også lidt urøv, fordi at midt i billedet er der en trekant, der står på spids. Men ude i siderne er der trekanter, der ligger ned, hvilket giver ro til billedet. Havet med den lige linje giver også ro til billedet. Øverst på billedet i venstre hjørne kan man skimte det grå fyr med lyskejle, mens månen er placeret i billedets højre side. Dermed har Krøyer i et billede gengivet de forskellige lyskilder, som han arbejder med hele sit liv. Det kunstige lys, som er fyret, det levende lys med ilden, og nattens lys, månen. Vi mener, at ilden skal repræsentere ham eller hans sygdom. At personerne omkring ilden holder afstand, fordi de kan være bange eller skræmt af hans sygdom. Krøyer har malet med markante farver, og fra vores syn ser det ud, som om ilden deler det mørke og det lyse, gode dage og dårlige dage. Billedet var et af Krøyers sidste, inden han døde, som følge af hans maniodepressive sygdom. Personerne på billedet er hovedsageligt Krøyers venner og familie, som hans datter og Marie Krøyer. Marie står sammen med komponisten Hugo Alfven, som hun blev gift med efter hendes skilsmisse med Krøyer, på grund af hans sygdom. Sygdommen tog hårdt på hende og deres datter Vibeke Krøyer. Krøyer er ikke selv på billedet, og det er et af de eneste billeder, han har malet, hvor man ikke ser ham selv på. Angiveligt var det skagensmalerne, som genindførte skikken med at fejre Sankt Hans med at afbrænde et bål. Selve bålet minder ikke om det, vi har i dag, fordi man dengang stablede 2 til 3 tjæretønder oven på hinanden og satte så ild til dem.